Du lugter røg. Tænk hvis du kom forbi, før dagen lukker i. Altid alene hjemme, altid alene hjem. Jeg har virkelig fucket op. Har du råd? Ja, også, men ja, det, og det er selvfølgelig vildt dumt, at jeg skal kryge og sådan nogle ting, men det er faktisk ikke det, der lige er problemet lige nu. Men hvorfor har du råd? Ved jeg ikke, fordi at jeg var fuld, og fordi jeg ikke kunne sige nej. Kan vi ikke please lige lade det ligge og snakke om det på et andet tidspunkt? Det er fordi, jeg har kysset med Asbjørn. Arvid? Ja. Og det er så dumt. Jeg ved det også godt selv. Og jeg sagde nej, da det skete, og jeg var sådan... Jeg ved ikke. Altså, det er så forkert på så mange måder. William kommer aldrig til at tilgive det. Ja, han kommer heller aldrig til at tilgive Esbjørn. Oh. Var de ikke sådan bedste venner? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor tæt de har været på tiden. Det er bare så fucking dumt. Jeg kan bare ikke overskue situationen lige nu. Nej. Altså, du ved godt, hvad jeg jo sådan skal sige. Du bliver nødt til at fortælle William det. Du skal snakke med ham snart. Og så... Ja, du skal i hvert fald gøre det før, at han får det at vide af Asbjørn. Og så kunne du måske ringe til Asbjørn. Nej. Hvad? Hvorfor ikke? Hvad ville det hjælpe? Hvorfor skulle jeg ringe til Asbjørn? Hvad skulle jeg... Du kunne sige tak for i går. Nej. Jeg skal ikke sige tak for i går. Det er det sidste, jeg skal gøre. Så kan du sige, at ja, at du fortæller det i dag, og at det skal være dig, der fortæller det. Oh. Ja, jeg ved ikke. Nej. Nej. Altså, ved jeg ikke. Kan jeg i det mindste, behøver jeg ringe? Kan jeg ikke bare skrive til ham så? Jo, det kan du også godt. Hvad skal jeg skrive? Jamen, bare skriv det, jeg lige har sagt. Skriv, at det hvis du var William, ville du så virkelig gerne have det med? Ikke det der, Agnes. Jeg mener det. Hvis vi nu bare ikke siger noget, så er der ikke nogen, der finder ud af det, fordi vi var helt alene, og vi er jo begge to enige om, at det aldrig skulle være sket. Så hvis jeg bare ikke siger noget, så kan jeg jo bare... Hvorfor skal jeg risikere mig og Williams forhold, når vi godt ved, at det er en fejl? Jamen, fordi du ikke... Undskyld, men det er lidt din egen skyld. Du skal ikke lyve. Altså, man skal ikke lyve for hinanden i sådan et forhold, Agnes. Det er jo mega unfair. Vil du ikke også godt have det at vide, hvis William havde gjort det samme? Ikke nødvendigvis. Ja, nu lyver du. Det kommer altså an på alt muligt, og hvad han har gjort og sådan noget. Jo, jeg kan godt se det, men jeg gider ikke at skrive til Asbjørn. Jeg har lige ikke tænkt at sige noget til William, for det... Så lad være med at skrive til Asbjørn. Ja. Du skal bare snakke med William. For helvede. Hvorfor en krammer? Nej. Jo. Nej, Agnes, man kan ikke bare få en krammer, når man har fucket så meget op, som du har. Jo, jeg prøver at få en fuck up krammer. Luna. Du lugter også. Nej, hvor er travlt. Sådan. Helt ærligt. Jo. Hvad går der af dig? Hvad vil du have, jeg skal sige? Altså... Giv mig en ordentlig kram. Ej, men... Det der med rygning, ikke? Det er ikke særlig vigtigt lige nu. Jo. Jeg ved jo godt, at jeg skal ikke ryge, og det er dumt, og... Det var også vildt ulækkert. Altså, kan vi lade det ligge der? Ikke? Ja. Okay. Jeg mener det faktisk. Mm. Vi ses. Held og lykke.
Vil du hjælpe mig? Shima på dag. Hvad skal jeg hjælpe dig med? At sælge det. Sælge til hvad? Hvordan? Sælge over profil på Instagram. Okay. Hvordan? Hvad vil du? Hjælp mig lige. Hvor meget tror du, jeg kan få for den her? 50 kroner. Seriøst? Jeg købte den for sådan 400 kroner. Nej, 500. Jeg købte den for 500. Jeg regner med at sælge den for 400. Har du aldrig set en sælger på profil? Nej, det har du ikke. Der er ikke så mange drenge, der laver sellouts. Nej, men jeg er broke, så jeg har lidt brug for en. Selvfølgelig er du broke. Hvad brugte du for? Kan du ikke være lidt mere engageret? Cigaretter. Hvad? Har du brugt penge på cigaretter? Hold kæft, min værste holder. Nej, hvad hedder det? Vi skal sælge det. Hvordan gør man? Det ved jeg ikke. Tag det på og tage et billede af det. Kan vi ikke bare ligge det på sengen og så tage billeder? Så tror jeg ikke, du får solgt det særlig godt. Nå, så tager jeg den her på. Og så? Kan du så ikke tage et billede? Jo. Hvad er det? Jeg skal lige have den på. Skynd dig. Og hvad så, når jeg tager den på? To sek. Hvad så, når jeg tager den på? Så skal du have et billede. Okay. Hvad så? Hej Maja. Har du et øjeblik, William? Ja. Okay. Kan du ikke tage nogle billeder af dem, så de gider ikke det hele på? Jo, skal jeg. Så er den her. Ja, ja. Så gør det. Det er lige lidt. Jeg skal altså nok tage det der. Kan jeg ikke bare lige vente til mig? Eller? Hvad er det? Er du begyndt at ryge? Nej. Hvis er det? Jeg ved ikke, jeg fik det meget. Er der nogen af dine venner, der begyndte at ryge? Nej. William, jeg synes, du skal være ærlig. Jeg er ærlig. Ah, du er ikke helt ærlig, fordi så ville du have spurgt om lov, inden du begyndte at ryge. Jeg ryger ikke. Så meget. Hvis du nu lover at være ærlig, så lover jeg, at der ikke er nogen, der bliver sure. Det er en ret god aftale. Det var til festen, Asbjørn gav mig. Så har jeg rådet lidt til fester. Er I frikvarterne? Må I det? Nej. Hvor mange ryger du om dagen? For mange. Det var sådan, at din bror blev afhængig. Ja, jeg ved det. William, du må ryge så meget du vil, men jeg synes, du skal være klar over konsekvenserne. Jeg ved godt, hvad konsekvenserne er for. Gør du? Ja. Hvad anden ryger dør af det. Mhm. Tænk hvis en dag, du skulle sige til dine børn, at du var blevet syg og... Far. Jeg ved det. Det er nu, du har muligheden for at vælge. Ja. Din generation er langt klogere end min. I må kysse på, hvem I vil, og I må rejse jorden rundt 14 gange, inden I finder ud af, hvad I vil. Men når jeg ser dig begå sådan en åbenlyse dumhed lige for øjnene af mig, så synes jeg, at jeg bliver nødt til at sige noget. Mm. Og den næste snak, hvis der bliver sådan en, det bliver med din mor. Jeg går ind igen. Yes. Husk din trøje. Blev hun sur? Altså, det skulle jo ske, at han optagede det. Ej, det virkede heller ikke så slemt. Det var det heller ikke. Han var meget nede på jorden. Ja. Så var han sådan der, altså, han snakkede med fornuft. Ja. Det var ikke sådan. Men Agnes har ringet 3 gange. Og alligevel mange gange. Ja. Hun har skrevet... Hun har skrevet en røv. En seriøs besked. Hvad skal du... Må jeg godt få den her? Jeg må ikke få noget. Hvorfor? Fordi jeg skal have penge. Okay, hvad skal jeg så købe den for? Rabat. 30 kroner. Jeg skal lige tænke. Fordi den her, den er jo faktisk fed. Jeg har ikke engang pris på kategori. Prismærkes derpå. Ja, men du kan stadig godt give den for 30. Nu er du mærkelig. Jeg tænker 350 eller sådan noget. Ej. Den er fed jo.
Hold kæft, hvor er du nære. Nej, jeg er broke. Forskel. Hvad så med den her? Den kan du godt give for en 10'er endda. Den er lidt gammel. Den er ikke gammel, altså kedelig. Jeg brugte den, jeg har haft den i lang tid her, men jeg har ikke brugt den overdrevet meget. Nej. Fuck af, mand. Du ender med at ødelægge det. Jo. Prøv. Den har også kostet en del for ny, så jeg tænker også bare 350 der. Godt, okay. Nu er jeg sød, så siger vi 300. Vi ender rabat. Ej, det er jeg ikke ude i. Du må hellere få snakket med Agnes, jeg går. Så. Er det ikke? Når du så fucking nære, så kan jeg ikke. Vil du så ikke hjælpe mig på den anden? Nej, okay. Min far, han har opdaget, at jeg ryger. Hvordan så snakkede I om det? Jamen, han opdagede min hak. Så blev han blev ikke engang så sur. Nå, det er da godt. Eller? Hvorfor var det, du ville mødes så tidligt eller hurtigt? Eller? Vi skulle da bare lige snakke sammen. Eller? Okay. Ja. Det er fordi, William, jeg kom til at kysse med Asbjørn i går. Og det er virkelig dumt, og jeg var fuld, og han var vildt fuld, og jeg sagde nej med det samme, og stoppede det, og var sådan, vi blev bare enige om, at det skulle bare aldrig være sket, og de har fortrudt det begge to virkelig meget. Jeg har været vildt i tvivl, om du gerne ville vide det eller ej, fordi jeg ville jo bare gerne være ærlig og kunne snakke med dig om sådan nogle ting. Jeg ved også, jeg nok havde haft det rigtig dårligt, hvis det var mig, eller det var dig, der havde gjort det. Sådan, men jeg ville også nok godt kunne se, at det var en fejl. Agnes, hold kæft. Ja, altså, hvorfor? Det er så barnligt, at du render rundt og gør sådan noget. Hvorfor er det, du ikke kan styre dig, når du er stiv, seriøst? Det var også en virkelig dårlig, eller sådan dum aften, William. Jeg ved det jo godt. Nej, men vitterligt. Altså, du render rundt, og så opfører du dig, som jeg ved ikke hvad. Jeg siger jo ikke, eller sådan, der er jo ikke nogen undskyldning for det. Nej, det er der ikke. Det er en lorte undskyldning, at man er stiv. Jeg har brug for at tænke. Hvad skal det betyde? Det ved jeg ikke, at jeg har brug for at tænke. Altså over hvad? Over os, eller hvad? Ja, over os. Altså, om jeg skal være sammen med en, som efter 5 genstande render rundt og kysser med mine venner. Og som ikke respekterer et forhold. Men det gør jeg jo. Åbenbart ikke, når du kysser med andre, når du er kæreste med mig. Det er så fucking latterligt at høre på, seriøst. Jeg tænker, du kom forbi, før dagen lukker i. Aldrig alene hjemme, aldrig alene mere. Danser